Hej, og i dag skal vi spille Bed Wars. Så vi venter bare lige indtil... Og jeg siger lige, hvad for en kit jeg bruger. Jeg bruger Hannah. Så jeg håber snart, at jeg kan komme ind i en bane. Og nu tager jeg og jeg prøver lige at komme til dansen, at den er kendt. Nej, hvad laver jeg? Okay. Jeg synes, det var dumt, hvad jeg gør. Jeg kommer lige om lidt ind. Nu kommer jeg ind. Kan I se, hvor god jeg er? Jeg er ret god. Og det her er ikke den fra Minecraft, det er den fra Roblox. Den er meget sjov. Ja, godt. Dem ved siden af mig er 3-3. De er ret dårlige. Så jeg skriver lige Iron, ligesom på engelsk. Nå, hvad laver du? Hvor står du og kaster blocks? Jo. Jeg synes, det er dumt, han bare kaster blocks. Og så falder han. Det var godt. Jeg kan blokke meget hurtigt. Og desværre, jeg kommer allerede til at ødelægge hver seng. Det er ret tydeligt inde i banen. Er I klar? Ja. Og se, hvad jeg gør. Ja. Ja, jeg ved ikke, hvad den løber. Okay, nu skal jeg bare have den ned. Nej. Det her er dårligt. Teammate. Nej, de må da ikke bare ødelægge min seng. Nej. Yes! Min seng er så tæt på at blive ødelagt. Seriøst, den er så tæt på. Oh my god. Og så går han bare lige der sengen, så tog bare at være ødelagt. Nej, hvad laver jeg? Nej, det mener du ikke. Hvad laver den idiot? Hvad laver han? Se nu gør han noget på vores seng. Jeg synes, at det er dumt, hvad han gør. Ja. Jeg håber, han ikke gør det igen. Jeg køber ikke mere igen. Jeg venter. Jeg kan ikke lide min teammate. Se, så sætter han en TNT, og han er level 34. Og jeg tror, det er godt at sætte noget dumt TNT. Og der er julemanden. Ja, godt. Den seng er ikke ødelagt. Nej, jeg får... det her med flyvende lærkeblok. Nej, shit. Nej, det er mere bror, Hanna. Han bruger også Hanna. Nej. Ja, jeg går bare.
Jeg vil lige hente Diamond Guardian. Det mener du ikke? Hallo, mig og min teammate er ikke så heldige i denne dag. Yes, jeg gjorde det. Godt. Skal jeg have tilbage og opgradere? Nå, 7. Ja, så opgraderer jeg det igen. Han og jeg i kisten er. Jeg kommer ind i den. Teammate, du må ikke dø. Jeg fik hende! Jeg fik hende, yeah. Jeg plejer sådan altid, hvis nogen kommer, så plejer jeg bare at ødelægge deres seng. Så jeg får lige lidt der, og så går jeg hen og ødelægger hendes seng. Jeg er klar. Kommer jeg hen med øksen. Hver gang jeg kommer ind til nogen space med en økse, så ved de bare, at det er dumt. Så ved de, at jeg kommer hen for at ødelægge deres seng. Jeg er klar. Kom on, teammate. Vi går ind og dræber den. Bam, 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 bam. Hvad laver hun? Det var nemt. Turen med roller, yes. Godt, jeg fik det. Så skal jeg lige herhen. Okay, jeg ved ikke, jeg kan ikke læse jeres hjerne, men jeg ved måske godt, hvad I tænker. At jeg skal gå hen og ødelægge deres seng. Så se, hvad strikker jeg? Der fik jeg dræbt dem, det var så nemt. Det er fordi, jeg er ret god. I hvert fald. Det er okay, hvis I synes, jeg ikke er god. Men det tror jeg ikke er. Yes. Okay, jeg siger lige til jer, hvad den der fugl gør, hvis I ikke ved det. Man kan hoppe 2 gange med fuglen. Jeg viser jer lige det. Jeg går lige hen til den. Den er meget god. Se, så kan jeg hoppe 2 gange. Derfor jeg elsker den her fugl. Så nu kan jeg double jump. Så kan jeg lige gøre sådan. Og sådan. Det er meget smart. Whee! Sådan. Og sådan. Det er mega godt at have. Jeg tror, man er hurtigere. Nej. Synes, jeg skal have de der emeralder. Nej. Han har diamantgear. Det er unfair. Ja, det der tager han. Gør han ikke? Yes, jeg kan få dem. Godt. Og nu tager jeg lige tilbage til base og på diamantgear, og det gør bare rundt og ødelægge sådan. Skal jeg lige sådan. Skal lige dem. Og jeg har mange i kisten, så jeg kan. Jeg kan sådan. Sådan. Skal jeg sådan. Gør mig klar til at ødelægge en base. Skal jeg ret bare sådan. Det var faktisk mega nemt. Kom med det. Dræb den lige min Dodo-bird. Det gør de aldrig igen. Der.
Så er det. Okay, så. Og så kan vi sammen. Og sådan. Hvor er han? Ej, se. De fandt ud af det. Ham derinde. Han kom hjem til hans base. Men lige for ødelagde jeg jo deres seng. Se, så døde de bare. Fordi jeg havde ødelagt deres seng. Så nu kan jeg sådan. Og så tager jeg lige ned til en te. Yes, der er kun én base tilbage. Og det er gul hold. Så der skal jeg lige smutte hen og dræbe. Jep, godt. Skal jeg lige få 2 af dem. Ja, det er ret meget godt. Okay. Jup, der fik jeg en flyvesing. Der gætter jeg ret meget på deres base. Det var nemt. Der vandt jeg. Og tak for at I så med i denne video. Husk at like og subscribe. Så adi adi.